Stark gehört. Oder klar, Herr Herzberg. Thomas, Panzi, husk det vi snakker om i går. Hvis du ikke sidder nede, så er der ikke noget væk på motorcyklen. Jeg lige have noget. Ja. Ild. Det er hjernen. Godt. Ja. Ja, du er. Nice, godt kørt. Så er du altså klar til Erzberg, jo. Ja. Hvad så er Erzberg? Hvad kan I? I halsen. Jeg ved ikke hvor. For bremse. Det gør mig også, fordi der er koldt her. Ikke se en hat. Forbremse. Sådan, ja. Godt, Panzi. Godt kørt. Og ved forbremsen. Godt kørt. Så vip den rundt nu, derovre. Godt, Nico. Stille og roligt. Skide godt.
fandme godt. Godt, Nico. Ja. Det synes jeg var en fin redning, den der. Det kunne være meget værre. Nå, jeg ramte lige på bagdækket. Ja. Det er textbook. Damage control. Op med lortet. Ja da. Hoppa! Det ser ud som der Simon! Simon!
meget god linje. Det kom så, Nico. Det er dig imod med naturen. Sådan! Dumme migræn. Ja. Okay, Nico. Okay, Nico. Can I make a transition?